Hej, Alexander fra Statum her. I den her video skal vi snakke om, hvordan du bliver salgsdirektør. Salgsdirektør er typisk noget, som kun findes i store virksomheder, som sælger på tværs af flere markeder, altså i flere lande. En salgsdirektør er typisk en, som har en masse salgschefer under sig, som sidder enten og er ansvarlig for forskellige produktkategorier eller forskellige markeder. I nogle virksomheder vil det endda også hedde salgs- og marketingsdirektør, fordi at det overordnede job som salgsdirektør eller marketingsdirektør er at tiltrække nye kunder og derved generere mere omsætning. En salgsdirektør er derfor en, som lægger de overordnede strategier, langsigtede strategier, har meget lidt at gøre med den daglige drift, tænker mere langsigtet, vil typisk slet ikke have noget at gøre med nogle kunder, men vil lægge de generelle strategier og planer for, hvordan virksomheden tjener flere penge. Det kan være at udvide til nye markeder, nye produktkategorier, ændre prisstrukturen, der er mange ting. Hvordan bliver man så salgsdirektør? Typisk så vil du skulle have arbejdet dig hele vejen op igennem en salgsorganisation. Du vil typisk også have en lang videregående uddannelse, fordi at der netop ikke længere er så meget salg over det, men mere forretningsudvikling bag det. Du vil højst sandsynligt have arbejdet som salgschef i en lang årgang. Du bliver altså ikke salgsdirektør som 20 eller 30 år. Du skal nok nærmere op og være en mere seniorprofil, som man vil kalde det. Så altså de her plus 40-50 år gamle. Nogle af de vigtigste egenskaber, du skal kunne og have som salgsdirektør, er, at du skal kunne tage ansvar. Du kommer til at have en hel virksomhedsøkonomi under dig. Et af de vigtigste egenskaber at have for at blive salgsdirektør, det er at kunne tage ansvar og tør at tage ansvar. Fordi du kommer til at have ansvaret for en hel virksomheds omsætning og indtjening. Det kræver altså, at du stoler på dig selv, kan tage ansvar for dine beslutninger og er mod til at udføre dem. Derudover skal du være dygtig til at kommunikere. Fordi at du skal kunne fortælle dine visioner og dine tanker til resten af en organisation. Du skal både overbevise en direktør, men efterfølgende så skal du også implementere det ud til alle salgscheferne eller afdelingslederne i din organisation. Du skal kunne kommunikere det tydeligt og også med troværdighed, så de tror på, at du ved, hvad du taler om. Derudover så skal du have nogle finansielle administrative egenskaber, fordi at du netop kommer til at sidde rigtig meget i Excel'er, rigtig meget med analyse, rigtig meget med at kigge på markedet og kigge på KPI'er. Så derfor er det vigtigt, at du har en interesse, men også en forståelse for det. Sidst så er du nødt til at have en ekspertviden både i det produkt, I er indenfor, men også den branche, I er indenfor. Fordi at din fornemmeste opgave bliver hele tiden at holde skridt med, hvad der sker i markedet og der sker i branchen. Kommer en konkurrent ind med et produkt, som er smartere end jeres, så skal du finde ud af, hvad jeres modtræk skal være. Hvis branchen ændrer sig, hvis der kommer nye regler og nye lovgivning, så skal du hele tiden vide, hvordan du skal gribe det her an. Det er derfor super vigtigt, at du både har en interesse for at følge med i, hvad der foregår, men også har evnen til hele tiden at være foran resten af markedet. Hvis du ikke allerede har været salgschef i nogle år, så vil jeg råde dig til at gå tilbage og se den video, vi har lavet om, hvordan du bliver det. Fordi du er altså nødt til at være salgschef i en del år, før du kan komme op og blive salgsdirektør. Når du er salgschef, så handler det selvfølgelig om, at du skal være bedre end alle de andre salgschefer i organisationen. Og selvfølgelig også vise, at du gerne vil den vej, altså at blive salgsdirektør. En af måderne at gøre det på, er at hive fat i jeres direktør, altså direktøren for hele organisationen, og sige, at du har ambitioner om at blive salgsdirektør, og spørge, hvilke mål du skal indfri for at kunne blive det. Det giver dig en konkret plan for, hvad du skal opnå, og derved gør det også nemmere for dig at indfri målet i sidste ende. Tak fordi du så med. Jeg håber, at du har fået en inspiration til, hvordan du bliver salgsdirektør. Hvis du vil have mere inspiration omkring salg, så kig på vores hjemmeside statum.dk eller her på vores YouTube-kanal.